Kenan, velkommen tilbage, kan man sige. Det er nogle år siden. Ja. Hvordan er det at være tilbage? Det er dejligt. Jeg er utrolig glad for at kunne komme over til en klub efter alle de år og se, at der er sket en udvikling. Og jeg er egentlig glad for at bare starte op her og gå et spændende forår i møde, så det bliver spændende. Så det er ikke ligesom i de gamle dage? Der er sket meget. Jeg kan sige, der er sket meget siden. Der er skiftet lidt ud på. Der er stadig nogle kendte ansigter tilbage, en del. Men mange spillerne kender også fra tidligere og andre steder. Men der er sket nogle ændringer, og det er dejligt at se. Er der sket nogle ændringer for dig også? Hvordan har du udviklet dig siden sidst, du var her? Jeg er blevet ældre. jeg er blevet klogere. Jeg er blevet en anden spiller. Så jeg tror bestemt, at jeg kommer med noget, som jeg ikke gjorde dengang. Jeg var yngre. Jeg var jo ikke andet en knægt dengang. Og som menneske har jeg ændret mig en del. Så det er rart. Og hvad håber du, du kan bidrage med her i FC Fredericia? Jamen, som jeg sagde, vi går spændende forår i møde. Vi ligger godt med til toppen og kvartfinale i pokalen. Og det er, altså, min primære opgave er at score mål her og angribe, og det har jeg jo fået gjort for Brabrand, og efter allerede i sommer snakket lidt med Jesper, så lykkedes det i den her omgang. Så jeg er glad for at komme over og bidrage til noget, en dimension, og til at lægge en dimension på, man ikke måske har haft i Fredericia i den tid, Jesper har været her. I hvert fald, man havde med Morten Bæk, men nu er han også røget afsted. Så der er klart, at jeg lægger den en eller anden dimension på i det her spil, som de også kan bruge. Er det også det, der var tiltrækkende ved at tage til Fredericia, at der var også en plads til dig? Ja, jeg synes meget, at det har også gjort med Jesper, og den snak, jeg havde med ham i sommer, og den, sådan som han fortæller mig tingene, sådan som han ser mig, hvad han ser af mine planer og den udvikling, jeg skal fokusere på. Det tiltaler mig ekstremt meget, den måde, han vil spille på. Når vi spiller mod en del gange i træningskampe også, de spillere, der er her, og den måde, man spiller på. Og så er det også, det, som jeg sagde, det er en klub, der ændrer sig meget. Den er en god udvikling. Vi ligger godt til, altså, og de har gjort et fantastisk arbejde indtil nu, og nu skal jeg bare være med til at bygge med på det. Så. Og hvad er dine forhåbninger her på foråret? At score så mange mål som muligt. Det er i hvert fald det. Perfekt. Tak. Tak, Kenner.